Med sine forfriskende effekter er det let at forstå, at kaffe er den næstmest handlede råvare i hele verden efter olie. Energidrikke hjælper mange med at holde sig vågne og friske gennem dagen. Men er du klar over, hvordan staset i virkeligheden virker? Mens man er vågen, samles et kemisk stof i ens hjerne og binder sig til receptorer, som langsomt nedsætter ens hjerteaktivitet. Dette stof har et så awesome navn som adenosin. Jo mere adenosin der er, desto mere blottet føler hjernen sig. Når man sover, falder koncentrationen af adenosin, og du bliver langsomt fresh igen. Koffeinen i ens energidrikke og i de gamles kaffe ligner utrolig meget adenosin i formen. Koffeinen fra energidrikke kommer ind i hjernen, hvor det kæmper mod adenosin, og derefter giver sig til at chille og holde en kæmpestor fest i adenosinernes receptorer. Nu kan adenosinen ikke længere binde sig i receptorerne, hvilket vil sige, at du ikke længere kommer til at føle dig så blokket. Det er ret næslet, men længere tids indtagelse af koffein resulterer i, at hjernen producerer flere receptorer, hvilket betyder, at man skal drikke flere energidrikke for at få den samme virkning. Derudover er der en masse bivirkninger ved at drikke energidrikke, specielt for unge. Disse bivirkninger er blandt andet... Hvad? Klokken er 2 om natten, hvorfor du ikke gå i seng nu? Jamen, jeg kan ikke sove, så jeg kan lige så godt spille, fordi du ved, altså, det er det, jeg kan. Skat, kan du ikke lige gå ud med skraldet? I giver udenfor, vel? Jo. Nej. Hvad hvis jeg bliver overfaldet? Hvad hvis jeg dør? Hvad bliver kørt ned? Det gør jeg ikke. Jeg bliver sådan lige her og spiller Flappy Bird. Der er det ikke mig, der dør, men en fugl. Du har et rigtig højt blodtryk. Nej, vel? Jo, det har du. Drikker du meget energidrik eller sådan noget? Kun sådan 3 om dagen. Det skal du altså skære ned på, fordi både dit blodtryk og din puls den er meget, meget høj. Du har ikke godt at drikke det der. Du bliver nødt til at tage en kold tør. Og så, det synes jeg ikke. Du får det meget bedre, hvis du ikke drikker det. Nej. Jeg har brug for mit energidrik, fordi det smager godt. Du får det meget bedre. Meget mere energi, hvilket er dejligt. Giv mig den! Du kan få energi på mange flere Jeg har måder. brug for den! Jeg vil have den! Giv mig den! Nej, du bliver nødt til at tage en kold tør. Der er mange alternative energikilder, som er meget bedre end energidrik. De er blandt andet søvn. Det er meget vigtigt, at man får mindst 8 timer søvn, så det kan hjælpe en rigtig meget med at have energi til resten af dagen. Det er også en rigtig god idé at følge 10 kostråd, samtidig med at man drikker nok vand. Den anbefalede mængde er mindst 2 liter vand om dagen. En tredje god måde at få energi på er ved at dyrke motion dagligt.